Jeg synes, vi spiller rigtig godt mod et rigtig, rigtig godt hold, tophold i ligaen. Ikke? Og vi har faktisk mene, at vi har fortjent sejren. Jeg synes, vi har flere store chancer end dem. Så jeg synes, det er en god præstation for hele holdet. Og hvad siger du til herren derovres præstation i dag? Mads? Jeg synes, jeg spiller en rigtig, rigtig god debut. Uden at lave en eneste fejl, defensivt, mere eller mindre. Og jeg kan ikke gøre så meget ved målet, men ja, utrolig flot kamp for Mads. Ja, det var helt fantastisk. Jeg er dog lidt ærgerlig over, at vi ikke får 3 point efter en rigtig fin præstation. Men vi møder et tophold, der også spiller godt. Det er fedt, men det er på den anden side også lidt ærgerligt, at vi ikke får 3. Vores defensive organisation fungerer rigtig godt, og det har vi arbejdet en del med her. Så ja, det vil jeg sige, at det er defensivt. Og så synes jeg, at vi er gode til at få skabt en masse chancer. Så mangler vi så lidt skarphed nogle gange, men det kan være, det kommer. Jeg synes, Maja Stav, vi holder vores defensive organisation rigtig, rigtig flot, og vi gør det egentlig hele bagkæden, hele midtbenen og hele angrebet godt. I forsvar, ikke? De får et ærgerligt frispark ud foran feltet og har desværre en god frisparkskytte. Og det er der ikke det helt store at gøre ved, så det er ærgerligt. Jeg synes, vi står godt kampen ud. Jeg spillede i HB Køge før, jeg er jo en midterforsvar. Jeg vil nok betegne mig selv som ligesom en klog spiller, der kan på bolden og god i dueller. Jeg har sådan en okay fart, vil jeg selv synes, ikke? Altså, jeg er god i defensiven. Brøndby er en fantastisk klub, en dansk topklub, der har store ambitioner, og jeg vil helst gerne have det samme. Så jeg er ikke i tvivl om, at det skulle være Brøndby. Det er en fantastisk klub.